Prioriter tid til selvpleje. Sæt tid af til dig selv, mentalt, fysisk og følelsesmæssigt. Dette kan inkludere meditation, motion, hobbyer eller blot at slappe af. Øv mindfulness. Lær at være til stede i øjeblikket ved at praktisere mindfulness. Dette kan hjælpe dig med at reducere stress og øge din bevidsthed om eget velvære. Prioriter søvn. Sørg for at få tilstrækkelig søvn hver nat, da det er afgørende for dit fysiske og mentale velvære. Dyrk motion regelmæssigt. Indarbejd regelmæssigt fysisk aktivitet i din rutine, da det kan forbedre dit humør, energiniveau og sundhed. Hold øje med din kost. Spis en sund og afbalanceret kost, der indeholder frugt, grøntsager, fuldkorn og proteiner for at opretholde din energi og sundhed. Tid med dine nærmeste. Tilbring tid med familie og venner for at opbygge stærke relationer og støtte netværk. Husk, at balance er en individuel rejse, og det kan kræve eksperimentering og tilpasning for at finde den bedste tilgang til dit liv. Husk at like og subscribe, hvis du kunne tænke dig mere viden fra Velvære Boost.